Hej med jer, og velkommen til den her video. Vi starter lige på hårdt, og det er simpelthen fordi, vi skal til Vagrein. Så lad os bare se at komme afsted. Så er vi kommet til Vagrein, og det har været totalt kaos, fordi vi har ikke lige fået vores værelser på det tidspunkt, som vi troede. Så vi har lige stået og klædt om med kufferter ud over det hele ned i et omklædningsrum. Men vi er altså kommet frem, og der er en smule sne, der er faldet lidt i nat, så det bliver mega nice. Så nu har vi fået klædt om. Jeg har hoppet i skitøjet, og hvis nogen af jer fulgte med sidste år, så ved I, at jeg stod på snowboard. Men i år, der prøver jeg altså ski, fordi snowboard og mit haleben var ikke sådan vildt gode venner. Så vi prøver ski, og nu skal vi ud for at hente liftkort og skileje og alt det her. Det bliver bare mega, mega nice. Har vi endelig fået vores værelser. Klokken den er 20 minutter over 5, og vi har stået på ski hele dagen. Det er simpelthen gået så godt. Jeg ved ikke, om I kunne fornemme det på klippene her. Det ser ikke så vildt ud, som jeg selv føler, det er. Men det var i hvert fald virkelig sjovt, og har totalt vendt mit syn på skiferie, fordi snowboard sidste år, det skræmte mig. Det var altså bare ikke godt. Men nu har vi lige fået taget et bad, og skal snart ned og have noget, måske varm kakao, eller i hvert fald noget aftensmad. Og så tror jeg, vi skal tidligt seng i dag, fordi vi er godt trætte. Sørme her igen, og ser super træt ud faktisk. Men det er onsdag i dag, og jeg har slet ikke fået opdateret jer i går. Andet end nogle klip, I selvfølgelig har set. Vi var ude og køre noget, der hedder Rutelbahn i går aftes, og det var simpelthen nok noget af det sjoveste, jeg nogensinde har prøvet. Altså det var virkelig, virkelig sjovt. Kæmpe, kæmpe optur, det skal I prøve. Det er sådan, hvor man kælker ned af en bjergside. Der lå ikke så meget sne i går, og det gør der egentlig stadig heller ikke i dag, fordi det er forholdsvis varmt, og det er lidt tid siden, der er faldet sne. Men i dag er der faldet psykopat meget sne, i hvert fald op på bjerget. Ja, det var helt crazy, så man kunne virkelig ikke se noget. Jeg vil sige, at jeg er faktisk allerede blevet en del bedre til at stå på ski, i forhold til hvad jeg var i tirsdags i hvert fald. Men det er bare super nice. Nu er jeg tilbage på værelset. Klokken den er kun 00:30 eller sådan noget. Det er, fordi mine skinneben de gør simpelthen så ondt. Jeg har jo ikke rigtig kendskab til, hvordan skistøvler skal sidde, så åbenbart så har de haft strammet dem for meget første dag, så mine skinneben er totalt smadret, og jeg kunne kun stå sådan meget lidt her til formiddag. Men det er fint, altså alle er lidt trætte, og vi alle sammen er faktisk taget, eller ikke alle, men de fleste er taget tilbage på hotellet, og jeg har lige taget mig et bad og sådan lidt. Og så skal vi faktisk i noget vandland her om ikke så længe. Og i aften, der skal vi altså på afterski. Der skal vi på noget, der hedder Discotenne, og det tænker jeg bliver virkelig sjovt og hyggeligt. Men nu fik jeg altså lige en update. Det kan godt være lidt svært for mig at opdatere her, fordi vi er jo afsted hele tiden. Og jeg har jo luffer på og står på ski og alt sådan noget, så det er sådan fuldt fokuseret. Så det er lidt svært for mig at opdatere og arbejde imens, fordi mit arbejde er jo sådan set at filme, men jeg snakker jo ikke til mit arbejde, som jeg snakker til jer. Godmorgen,
venner, det er endnu en gang blevet en ny dag, og vi endte altså i byen i går, som jeg også snakkede lidt om tidligere. Vi skulle nemlig på afterski, og det var mega sjovt og mega hyggeligt. Det er jo sjældent, efterhånden at jeg drikker alkohol og tager i byen og sådan noget. Jeg kan faktisk ikke huske, når jeg sidst har været på sådan en klub. Det er virkelig, virkelig, virkelig mange, mange måneder siden. Men i hvert fald, så var det super hyggeligt. Jeg gik hjem i 10 minutter i 1. Jeg følte, jeg havde holdt den her længe, og var meget stolt af mig selv, at jeg holdt helt til klokken 1. Også fordi man er sådan ekstra bumpet de her dage med alt det, der sker, og man er udenfor, også meget luft og koncentration osv. Men jeg kan godt mærke, at jeg har drukket lidt i går, så min krop er sådan lidt bedre. Men jeg har lige fået spist mig noget morgenmad, jeg har taget mig et bad og lige gjort mig lidt klar. Og så tænker jeg, at jeg skal absolut ikke stå på ski i dag. Fy for den lede rubede. Den gemmer jeg til i morgen og glæder mig så til den sidste skidag i morgen. Vi skal allerede hjem i morgen aften. Så den her uge er faktisk gået vanvittigt hurtigt. Altså virkelig, virkelig hurtigt. Men jeg tror lige, at jeg sætter mig og arbejder lidt på min computer nu her. Og så vil jeg gerne op og prøve at tage den der G-link. Jeg er ikke helt god nok på ski endnu til, at jeg tror, jeg kan stå ned, fordi pisten er rød på vej ned. Måske jeg godt vil kunne, men det skal bare ikke lige være en dag, hvor man sådan ikke lige er 100% frisk. Så derfor så tænkte jeg at tage den gående faktisk. Så hoppe i noget varmt tøj, og så tage derop, og så tage G-link over, bare lige for at have prøvet det og for at se det, og så sætte mig og spise noget frokost i stedet. Jeg skal lige høre, om der er nogle af de andre, der vil med. Jeg tog mig lige en kop kaffe med ned fra morgenmaden. Det var meget lækkert, man lige kan tage den med ned på værelset her. Skal jeg by the way lige have en værelsestur? Den er virkelig lille. Men man kommer altså ind af værelset der, og så er der en seng her, hvor jeg sover. Jeg er en heldig kartoffel, der har fået den store seng. Helle, hun tog køjesengen, så det er bare dejligt. Og så er der faktisk bare, ja, et værelse her. Og så har vi et badeværelse herude. Vi har faktisk så et af de mere kedelige værelser. Der er virkelig nogen, der har fået de flotteste sådan bjælkeværelser, lejligheder-agtige. Hvor der bare sådan er træbjælker på væggene, og de har altan og alt muligt. Så vi har været en lille smule heldige med vores værelse, vil jeg sige. De andres værelser er langt meget mere hyggelige. Men sådan det. Det er okay. Man er jo heldigvis ikke så meget på værelser, kan man sige. Det er blevet en ny og sidste dag, og jeg står lige på pisterne. Jeg har haft total kamera-drone-dag i dag, så jeg har lige fået stået faktisk okay meget. Men også lige flået en del med dronen, og står lige nu og skal filme, at folk de flyver over og hopper og sådan noget. Det er mega nice. Og så er Thomas' moster og onkel lige kommet her til Vagrein, så jeg tror, jeg mødes med dem for at få en kop kakao eller sådan noget. Så for søren, venner, det er blevet rigtig, rigtig, rigtig mange dage senere, og jeg er selvfølgelig kommet hjem fra Vagrein, og jeg har fået pakket ud, og alt det der er faktisk gået en hel uge siden. Det er søndag nu, så det er en søndag senere end den søndag, jeg er kommet hjem, hvis det giver mening. Men jeg vil egentlig bare afslutte vloggen her, så hvis du har set helt her til, så hop ned og skriv ski i kommentarfeltet. Like endelig videoen, hvis du kunne lide den, og husk endelig også at hoppe ned og subscribe til min kanal, og eventuelt tryk på klokken, så får du en notifikation, hver gang jeg uploader en ny video. Tusind tak, fordi du har set med, og så ses vi bare i min næste video. Hej!